Hej hej, velkommen til News i dag. Vi står med en event manager her. Hvad er dit navn her? Det er Storm. Hej Storm. Hvordan er det at være event manager? Hvad laver man sådan? Jamen altså, som udgangspunkt, så er det jo, vi laver events til byen og alle de jobs, der nu er. Hvordan er det så at holde et event som event manager? Jamen, altså, det er jo egentlig hyggeligt nok. Altså, det er sgu meget fint. Det kan godt være, at det bliver lidt kaos nogle gange, men altså, det er fint nok. Så ved man, der er gang i, når folk vil være her. Så ja, det er sgu hyggeligt nok. Hvor lang tid tager et event cirka? Det kan være mellem en halv time til 3 timer. Så kommer an på, hvor stort et event det er, og hvad det er for et slags event det er, og så videre. Hvis det er gemmel for eksempel, så kan det godt tage længere tid, og så videre. Men ja, det er sgu forskelligt. Vi står jo til et event her om 30 minutter. Hvad handler det event på? Eller jo hvad går det bilaktion. event ud på? Det er jo Ja. bilaktionen i forhold til, at vi starter ud med, at vi har fået nogle biler fra politiet af, som de har beslaglagt igennem tiden for noget vanvidsbilisme og så videre. Der er der jo så for 1 krone af, og så er det jo bare byde, kan man sige. Hvad gør I så, hvis der er en, der byder, men ikke gider stille sig frem? Jamen, vi har lavet det system, at man skriver op i de her forskellige ting, vi har mulighed. Så skriver man derop, hvis vi så finder ud af, at det ikke er en rigtig person, vi kan selvfølgelig se, hvem der skriver. Og hvis man nu ikke gider at betale, så kommer vi efter en person, og så tager vi en bil fra hans garage, kort og kontant. Det er sådan, det er. Det lyder fint. Der har jeg ikke så meget at sige. Hvad hedder du? Jeg hedder Oscar Chicago. Hvad er det, du har taget med i dag? Men jeg har taget min Enus Lancaster med her, fordi at den får jeg ikke rigtig kørt i så meget. Og, jeg regner med lidt over 1,5 millioner for den. Ja. Hvad kan man bruge sådan en bil til? Jamen, den her bil her, den kan man jo rigtig bruge til mange ting. Det er jo lidt af en familiebil, kan man sige. Den kører pissegodt. Ja, tak. Jeg vil sige tak for din tid i hvert fald. Ja, selvfølgelig. Du står sammen med her. Du står sammen med Kalle. Kan du fortælle mig lidt om din bil, og hvorfor du er bag med den? Og... Jamen, det er en Sultan. Den er fin, fordi der er lidt anime på. Ja? Ja, jeg bruger den aldrig, så derfor kan jeg lige så godt gøre med den. Kan du fortælle mig lidt om bilen? Der er ikke så meget at fortælle om. Den kører ikke så godt, synes jeg ikke. Jeg fik den i en god handel, kan man sige. Alle sammen. Det er live fra NLRP. Vi står her til en bilaktion. Hold nu kæft, du har en lille pik. Nummer 8112. Det er selve event managersne, der har stået for det event, sammen med en anden, der hedder Simon. True. I dag så skal vi se Jeg er lige nogle biler. gået ned tilbage til Kofod igen her. Det er sådan sjovt. Nogle af værterne. Hej Johnny! Gå lige tilbage. Gå tilbage. Skal vi sige hej til Johnny? Gå tilbage, tak. Hej Johnny! Jørne, din homo! Så Kig din det der kommer til at ske, det er, at vi kigger lidt på bilerne. Ser, hvad det er, det kommer til at blive til. Jeg har som sagt så ude og snakke med dem, der deltager med deres egen biler. Først og fremmest starter vi jo med de biler, der er blevet konfiskeret af politiet. 20,5. Smid 25 milers. Jeg har bud på min på 35, kom nu. Smid 25. 4. 3. Ja, var det 2. vigtigt? 1. Ja, tak. Ingen bud, færdigt, godt. Så Mark. Goddag. Mit navn, det er Johnny Jensen. Jeg er jeres vært her hos NLRP News. Jeg tror ikke, det bliver til så meget med i dag. Selvfølgelig, hvis der kommer noget fedt, så selvfølgelig skal jeg nok være ops på det. Men indtil videre, så har vi set nogle rigtig fede biler. Men jeg tror, jeg er ved at være godt træt i hånden ved at holde den her mikrofon her.